Der er noget helt specielt og unikt at være fra og at være en del af det. Folk udefra, de kan måske ikke helt forstå det, indtil at man kommer ind og oplever det i egen krop. Det er virkelig noget specielt, og der er et unikt sammenhold i Frem, som man ikke kender andre steder. Og jeg er utrolig stolt over at have været en del af det. Der mærker jeg utrolig meget. De holdkammerater, som jeg havde omkring mig, det var nogle fantastiske kunder. Nogle rigtig fremmer, mange af dem, især Martin Jeppesen og Martin Lysvæg, det var dem, der styrede omklædningsrummet, må man sige. Der var en god værkstedsuge, det var fantastisk til at lære en op og fortælle, hvordan det var at være fodboldspiller herude fra. Desværre, hvis vores er så gik det så godt frem generelt i Superligaen. Vi rykkede ud, desværre, og jeg var en ung knæk, som der havde mod på det. Så jeg vil gerne udforske min talent i fodboldverdenen og alle lige. Og et utroligt godt sammenhold, uanset om du spiller på første hold, eller om du spiller på lillefod, eller om du er super veteran. Jeg glemmer aldrig, da vi begyndte at få morgentræning i Frem. Da vi var rykket op i Superligaen, der spillede super veteraner. De blev altid spillet på sådan en lille bane foran klubhuset. Og der var især en mand, som jeg husker med smil på læben, og det var Carsten Laves far, Bent. En fantastisk mand. Man kan ikke sige, at de lavede så meget på træningsbanen. De stod måske lidt fra sted ud og røg nogle smøger, og så svinede de hinanden til dem, og så det var ligesom det, jeg lavede til træning. Men derefter så sad jeg altså ind i omklædningsrummet, og også unge gutter, vi kom ind efter træning. Så sad de alle sammen derinde, og de sad og hyggede, og de sad og fortalte røverhistorier. Og også unge gutter, vi var lidt råt. Vi satte os altid hen, og vi begyndte at lave sjov med dem. Og de fortalte en masse om deres erfaringer. Der var mange tidligere storspillere på det superveteranhold, eller i hvert fald ifølge dem selv. Så mange præsterede uden problem. De ville jo ikke kunne præstere uden tilskud og uden frivillige arbejde, og uden jer, som er her i dag. Så det hele hører sammen under en enhed, og det må man aldrig nogensinde glemme. Men her til sidst, så vil jeg bare lige sige, at jeg er utrolig stolt over at være inviteret tilbage her. Frem, det er en klub, som der betyder utrolig meget for mig. Og det har altid betydet utrolig meget for mig, Frem. Jeg har fulgt den tæt igennem alle de år, hvor jeg har været med i Frem. Desværre har vi oplevet lidt modvind herude. Det har vi desværre oplevet nogle gange. Jeg håber og tror på, at der kommer bedre tider nu her. Jeg synes, det ser rigtig fint ud med bestyrelsen. Der bliver lagt utrolig meget arbejde i det. Selvom de måske ikke får så mange penge for det, så bliver der virkelig lagt arbejde i det. Og jeg synes, det trænerteam, som vi har stablet benene nu her, med 3-1 fremme, at det synes jeg, at det skal man virkelig holde sig til. Man må aldrig nogensinde glemme de værdier, som der er ude i klubben. Så tusind tak, fordi jeg måtte komme i dag, og så god kamp til jer sammen. Thank you.
er god. Oj. Father, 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 Father,
Ser du udvisningen? Altså jeg må indrømme, lige da frisparket blev begået, der tænkte jeg, at dommeren 100% ville give gul kort, fordi det var altså det lignede et professionelt frispark, og det var jo ikke engang bagfra. Han kom sådan lidt ud fra siden. Men dommeren vurderer, at det er alt for aggressivt og til fare for modstanderen og giver rødt kort. Det ved jeg sgu ikke. Det har jeg jo respekt for, hvis det er sådan, han ser. Ja. Nu, jeg kender Søbøl lidt. Det er sådan en rolig lille by med godt kammeratskab og en god klubbånd. Hvordan er det at komme ind til Valby Idrætspark med fyrværkeri og larmende fans? Er det sådan skræmmende eller motiverende for holdet at træne? Nej, men jeg synes, Valby Idrætspark er anden division suverænt bedste sted at spille fodbold. Der er rigtig god stemning og fantastisk bane altid. Tribunen er, som den skal være. Jeg synes, det er et rigtig, rigtig godt sted. Jeg vil i hvert fald selv være motiveret, hvis jeg skulle spille herinde. Og det synes jeg egentlig også, min spiller var i dag. Ja, det lavede en god fight. Ja, det gjorde det. Jeg tænkte, jeg havde en lille... Jeg håber ikke, du synes, det er frækt det sidste spørgsmål. I har hentet én sejr på hjemmebane i år, og efter er der 21 point på udebane. Hvorfor er I så meget bedre på udebane end hjemme? Ja. Hvis jeg havde svaret på det, så tror jeg, at jeg havde gjort noget ved det. Så det kan jeg ikke svare på, men vi må se, om vi kan træne os ud af det. Vi kan ikke rigtig gøre andet. Det er også meget en gåde, men det er også min opgave at løse det. Så lad os se, hvordan Nordvestkampen næste uge udvikler sig om det, om vi ikke kan gøre det bedre. Yes. Super. Held og lykke videre. Det er dagens spiller i dag. Jeg håber jo selv på at nå mange flere, men jeg er lidt ærgerlig over, at jeg ikke lige fik kædet ind i dag. Det synes jeg selv havde været til. Det skal du ikke tænke på. Tak for støtten alle sammen.